og velkommen tilbage til en tur til Rom. Yeah! Vi er tjekket ind. Ching ching! Ja, vi har lige været igennem security, og nu skal vi bare kigge i shoppen. Hej! Hej, Milles vlog! Hej. Hvor meget? Der bliver taget lidt decisions. Hvad skal folk have til morgen? Mad. Vi må også lige få købt mad. Hey, ellers. Jeg har fået en Yes. Og Jose, det er pølsehorn. Og Marie, hun har fået sandwich. Og Lilje også pølsehorn. Og Freja, ja, hun har ikke købt noget. Og Olivia, hun har et eller andet med. Der er løb, eller? Så for. Ja, det er hele det. Run. The fuck? Okay, vi er på vej hen til gaten nu. Og vi er der lige om lidt. Og jeg har købt en joke. Ja, og jeg har købt en vand. Stay healthy. Stay hydrated. Ja. Så nu er vi ved gaten, og nu sidder vi bare og venter. Okay, så nu er vi på vej ud til lufthavnen. Nej, flyveren, ikke lufthavnen. Ej, ikke tag et billede af mig. Nej, jeg filmer. Vi er kommet ind på flyet. Hvad er vi? Vi er landet. Okay, vi er landet nu. Hvorfor ser jeg så grå ud? Det lyser kameraet, det er virkelig dårligt. Hello. Anyways. Men vi skal tisse. Vi skal på toilettet. Ja, det har været hæftigt. Emilie, hun skal tørre mig. Okay, nu har vi fået vores kufferter. Og Emilia, hun har mistet et hjul. Så det er ikke så godt. Ja. Hej, Anna. Din kuffert er her. Jubi! Nu skal vi ind på bussen. Lilje, hvad synes vi om bussen? Det er fucking varmt. Vi aircondition. Vi sveder så meget. Det er ikke... Okay guys, helt seriøst. Jeg tror vi dykker i dag. Altså hun kører jo som jeg ved ikke hvad, en brækket af. Den her dag, hun kører slalom og hele muligt. Og det er sådan en bumpy road, jeg så vi flyver rundt. At de her folk, men de er fandme sindssyge, altså. Ja, det går ikke godt. Vi dør lige om lidt. Vi er altså kommet til ghettoområdet. Det er vitterligt ghettoområdet, det her. Altså, jeg håber, men jeg tror, vi bor i sådan et her område også. Så er det sgu da, vi går over tilbage til ghettoen nu. Vi er vitterligt i ghettoen. Altså, vi er fucked. Altså, Marie, hun er også ved at begå selvmord, ligner det. For at være her. Pia, hvor er vi henne? Vi er kommet hen til vores hostel. Og vi er sådan helt sketchy sted. Det er virkelig hyggeligt, guys. Nu er vi i Rom, eller udkanten, ghettoområdet. Marie, hun har sine, hvad fanden er de hedder? Ligner McQueen? Crocs? Nej, hvad fuck? Jo. Og jeg svæver. Det er vildt, altså, det der hotel, ikke? Det er ikke godt. Det er klamt, der står en pedo og kigger på os, mand. Ja, der står sådan en skaldet mand oppe i vinduet. Nu er der taget på Mac'en. Vi elsker den, så du kan huske det. Og det første, vi spiser, det er lige børn. Og der er en rød. Vi skal op på den her gigantic trappe, og jeg har så ondt i maven. Ja, og jeg synes det ikke. Men de spiser Mac'en jo. Det er virkelig et Mac'en. Gigantic trappe. Vi er på vej op ad trappen, og der er lort over det hele. Og Ella, hun kæmper. Jeg svæver. Der ligger lort. Der ligger altså lort over alt her i Italien. Og det er bange nu. Altså, vi skal ikke engang blive. Okay, så vi er på vej ud til restauranten nu. Og vi har været på hotellet i 2 timer. Ja, i cirka 2 timer. Ja, vi ved ikke. Det er vist bare en plads eller sådan noget, men... Hvor er vi henne? Vi er på en restaurant, som jeg ikke ved navnet på. Nej, og vi bestiller lasagne. Jubi! Nam nam nam.
Okay, så nu er det dag 2, og Jussi sidder lige og glætter hår. Vi er alle sammen ved at gøre os klar. Og vi vågner op til, at der er fucking vand på vores gulv. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt. Det tror jeg godt, man kan. Og at det lidt drypper ned for luftet. Så det er bare lort. Vi er på vejen til Colosseum. Okay, så vi er lige inde på Colosseum. Og hvad synes vi om det? Jeg synes faktisk, det er rigtig flot. I love it. Ja, jeg synes, det er mega cute. Og der var en mega cute mand, der lige kom og tog et billede af os. Han var cute som i sød, ikke cute som i lækker. Det var en gammel mand. En gammel mand. Ja, jeg vidste, det var dig, der rodede det. Det var skal man med. Jeg har lige brugt. Ja, 2 kiks. Poul, han vælger at sulte os. Ja, så vi vi går ud af 2 kiks. Vi er kommet på restaurant. Og vi er ude at spise frokost. Jeg elsker du nok. Salami, sorry. Salami. Pizza. Hvad siger Marie? Pizza salami? Yes. Allora, pizza salami. No, margarita salami. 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 9, 15. Jeg betaler. I'll pay for everyone. Everyone? Yes. Ok, allora sono... I'll pay on card. Okay, okay. Yes. Sorry, service, €1, €10. Okay. Thank you. Thank you. Yeah. Vi er på vej af den svenske trappe. Og vi har det virkelig hårdt. Ja, vi er noget sådan, ja, resten går derop. Vi kan mærke min igen. Min burger på, nej, min pizza på vej op igen. Var det ikke en god pizza? Det smagte fucking godt. Okay, så vi er hjemme nu, og vi vil også klar, fordi vi skal ud og spise. Ja, og fuck. Jeg vil spise det fra her. Hello, walk. Den øverste. Nå, ja. Smager det godt, Pia? Skal man lige... Nå! Hvad sker der? Vi har fået tiramisu. The fuck? Det er ordentligt lækkert. Okay, smag Pia. Smager det godt? Det var dårligt. Ja. Er det? Ja. What? Vi skal have noget altid at drømme om. Sådan en skin treatment-agtig. Shit. Det kan jeg godt se. Shit. Er det meget? Ja. Her, Rosa. We're gonna pull you out of there. Got those booty cheeks. Hej vloggen. Hej. Vi er næsten klar til Peterskirken. Yep. Basically. Yes. Vi er på vej hen. Vi er på vej hen mod Peterskirken. Vi er på vej hen mod Peterskirken nu, og vi skal til at stå i kø. I 5 timer. Ja, Eller hvor meget 1 til 2 timer, tror jeg det var. Så ja, vi 1 krydser til 2 fingre. timer for meget, synes jeg. Ja. Vi er ude for security. Og der var ikke nogen, der blev stoppet. Der var ikke lige nogen, der godt. Og hvor lang tid Og tog selvom det? jeg havde tænkt mig at tage min med, men... Det tog kun 10 minutter eller sådan noget. Det gik ordentligt hurtigt. Så det er ikke særlig kønt i hvert fald. Så filmer vi. Der gik ned og pas på pigerne. Vi er kommet ind i Peterskirken nu, og guide lige foran. Okay, yes! Vi. Det er lidt skuffende. Ej, det er flot.
Ja, Men men jeg vil godt have min mad. Det der, når du får McDonald's. Vi er sultne. Jamen, jeg er så sulten. Det er ikke. Hej, Emilies vlog. Okay, så vi er faktisk i en kristen kirke, guys. Ja. Kristen kirke. Også hvad der er muslimer, der også er den, der tager billeder og alt det. Ja, det kan godt. Nej, det er ret. Jeg tror, de er meget Pia. Det er godt nok lidt dårligt. Ja, det er virkelig dårligt, men vi prøver at finde udgangen. Vi kan ikke finde det. Vi kan ikke finde udgangen. Det er ikke så godt. Megan. Det er så godt. Selv på vejkanten. Ja, vi sidder på fucking vejkanten. Der var ikke flere pladser inde på Mac'en. Så nu sidder vi her. Okay. var det også lette penge egentlig? Det er ordentligt lette penge. Vi har lige alle sammen næsten købt sådan en mini-spejle og nøglering. Den er så cute. Amalie, den er så cute. Fuck, den er cute. Så er vi kommet nedenunder. Goddamn. Vi er Brandy. Wow. Der er low-key ret mange ting her. Vi holder pause lige nu. Nogle er inde i Zara. Vi sidder herude foran Zara. Kan man godt lænde sig op af. Jeg har faktisk. Og vi har fået shoppet en del. En BH. Altså BH og Lilje, hun sidder. Er det magneterne? lige nu er De små magneter. souvenirs til vores familie. Ja, til morfar og... Nej, farfar og Så vi sidder bare morfar. Ja. Gør de der reklameting. Okay, hello guys. Nu har jeg endelig fået returneret mine Brandy shorts. Men hende der dame, Mille, returnerede noget, som var sygt sur. Hun sagde sådan her. Ja. Med Mille sagde, sorry. kan jeg godt få lov til at returnere det? Og så siger hun, nej, du kan ikke få lov til at få penge tilbage, du kan kun skifte. Og så Mille sådan, altså det er det, jeg tænker mig. Kvinden var pisseirriterende. Hun var fucking sur, og hun var så de andre dage. Men nu skal vi finde en bus, og så skal vi hjem, fordi vi har fucking ondt i benene. Vi har lige løbet efter bussen, og nu er vi kommet i sådan en lille minibus. Altså, jeg ved ikke, hvad det her det er, men det er sådan en tiny ass bus, og vi har lige spurtet seriøst. Jamen, altså, det er en tiny bus. Okay, vi er vitterligt der er én person ud over os i den her bus, og ellers så er vi de eneste. Altså. Okay, piger, nu er vi rent faktisk de eneste herinde. Skal vi? Vi kommer rundt, vi kører rundt. Nej, piger, det kan være en køre rundt. Er klar? 408, Der er flot lys. Vil du rykke din cykelbærter, og så tager jeg klar til at løbe ud? Vil den beskrive? Hold kæft. Nej, piger, pas på. Ej. Ja, I kan ikke bare bede mig om at stå. Ej, piger, vi missede den. Hvornår kommer næste? Vi er alle lort af vejen, hvis vi hjælper. Ja. Oj. Look at that. Men vi missede lige vores... Hvornår kommer den næste? Look at that view. Jeg kan ikke se det. Så langt så er det, vi skal vente. 22 minutter er vi hjemme. Nå, jeg tror, vi skulle vente 22. Den kommer om 12 minutter. Vi er hjemme om 22. Nå, fordi vi lige skal gå. Okay. Vi har lige spildt. Det var Ems. Ud. Jakkestask. Jeg har spildt en lille taste-test. Scooby-Doo'erne også. Der kommer en lille. Kom på. Løb. Vi ses hjemme, Ems. Lige der ligger en rose i den her. En rose trøje? Nej, rose. Det fik jeg. Just eat, guys. You are hungry. Guys, Hvorfor er der et æg i midten? fordi det var det, jeg bestilte. Ej, hvor er det så? Okay, guys. Lav lige Okay, guys, we will take the knife.
Gets on top. I like it drippy. You like it dripping wet. I'm not du kan se, hvad hun laver med din colaflaske. Så hvad for noget? Marie. Øver du nok? Så det kunne rejse. Ved I, det kan Mira? Hvor er vi? Vi vil Colosseum. Vi kunne altså bare tage hjem, og jeg kunne allerede have været. Det er okay, jeg synes det var worth it, Og jeg guys. kunne tisse. Yeah, it's very pretty. Liv og død, men det er det her, vi får. Altså, det gør så. Jeg elsker det, guys. Ej, det er den vej. Det er virkelig dårligt. Men der er også nogen, der bare gør det, hvor de står sådan. Der er jo ikke nogen, der kan holde. Rosaire, kan du lige gå lidt ud? Det ligner seriøst, der er en, der skal i sengen. Jeg har det virkelig dårligt. Hvad er det? Eller lad mig tage skoler fra. Ej, ryk mig lige. Vi er oppe, og det er morgenmadtid. Det fucking... Vi er lige kommet herhen. Vi ved ikke, hvad det hedder, men... Marnie eller et eller andet. Det er ikke særlig spændende. Det ligner bare Altså, en vi kan ikke græsplæne. engang se det. Vi skal bare kigge på det lige nu. 3 til... Bare gør det. Stoffer. Vi har desperat brug for toilet. Og mad. Det er ikke sjovt længere. Altså, det går seriøst ondt i benene, det her. Vi er på vej op, og der er sådan en stigning eller sådan noget. Ellers så er det bare os, der er svage. Det er også der svage. Ja, det er det også. Men ligegyldigt hvad, det går fucking ondt i benene. Kan vi ikke komme ind? Det ligger derinde, men man går derop. Du kan se, der er hegn for, så man kan ikke komme ind i dag. Herner. Der er altså en fantastisk udsigt over, når man går helt derop. Det kan vi ikke nu, hun bare... Den er oppe på ryggen på ledet. Bitch. It's so pretty. There's dreamers and feeling sweet, but reeling through the midnight streets, and I've never felt more alone. Feels so scary. Okay guys, vi står og vi skal til, hvad er det, nøglehul? Ja. Og det skulle være rigtig flot. Ja. Så nu glæder vi os til at se det. Ja. Og jeg stod sådan helt i min... Hola! Er det ikke flot? Kom så, Mia. Hold til mig. Har du set det fra egentlig? Så skal jeg se det. Bro, jeg kan jo ikke se så langt. Man kan ikke se en ski. Ej, Marie dog. Det er fandme også uheldigt, det der. Jeg har en bong. Det er en mærkelig sådan højde. Får din dem lidt mindre. Don't worry. Vi får alt sidst. Så du ikke? Sådan beef, en steak og potatoes. Det var dyrt. Nam. Jeg klarer mig fint, Amalie. Jeg skal bare med. Og sur, gamle sukker. 1 euro her, og der er 1 euro her, og der er 1 euro her. Og nu kan I 6. Jeg skal lige. Det går ikke godt. Vi skal betale 18 euro i, hvad fuck er det? Mønter. Ja, service. Ja. Og nu skal vi bruge alle vores minimønter. Så har vi, det her det er prisen, men altså hvad er det, det blev 181 eller sådan noget. Altså, ja, okay, jamen så har vi vores penge. Kom hen og tæl dem. Ej, de griner af os. Ej, hende er Daniel, jeg tror virkelig, jeg har lyst til at give en flot. Ej, det er så sødt. Han er jo næsten virkelig sød, mand. Okay, vi er på vej hen til... Pentagon. Ja, hvad så? Pentagon. Noget eller det. Ja. Og vi kommer nok for sent, men det er okay. Og vi er kommet herhen. Jubi, og det er faktisk ordentligt flot. God damn.
Yeah! Ja, man kunne bare... Wow! Har I set Paul? Hold den. Nå, prøv det lyden af Mal. Vi er inde i slikbutikken. Det var lækkert. Vi er inde i slikbutikken. Og vi ser også guf herinde ud over isen. Der er godt med gufferier. Smil! Bare bliv ved, Rosa. Det er rigtig godt, det der. Der er is. Der er 150 smage. 150 smage. Very nice. No. Okay, vi har fået is nu. Hvad har folk fået? What did you get? Mango, jordbær og Kinder Bueno. Der er ordentligt mange, der har haft mango der også. Hvorfor nyder det bare, Mette? Way. Hi guys. Ej, okay. Okay, så mens det var, vi stod i kø til den der ting der, så, eller nej, det var lige da vi jo kom ud, så står der den her kæmpe flot drenge, og vi får øjenkontakt med den her ene dreng, som sådan low-key var ret pæn. Ja, og han siger så et eller andet, altså sådan, han begynder så at vinke til os, derfor går det, var det ikke sådan her? Jo, han lavede sådan rigtig dronning med Grete Vink. Ja, og så siger han, jeg tror til resten af drengegruppen, eller andet gyre over på os. Ja, det er Anne-Marie. Så siger han et eller andet, sådan så at de alle sammen vildt lige stiger på os og begynder at grine af os. Og så løber vi vores vej hen til isbutikken. Men de var ret pæne. Ja, og nu leder vi efter dem, men vi kan ikke finde dem. Nu vil vi gerne se dem igen. We cannot find them. Hello. Nu er vi til Party Rocket. Okay, så vi er inde i supermarkedet. Det er min mor. Nej, jeg spiser lige på til. Det er spændende for snake. Goddag, Jesse. Pas dig til Moody. Okay guys, vi skal hjem nu. Eller ej, hjem i dag. Klokken er 6:30. Vi er ved at gøre rent nu, eller pakke alle tingene sammen, fordi vi skal gå fra hotellet her om en halv time. Og her der har vi også ude på toilettet en lille gave til rengøringsdamen med al vores lækre skrald. Delicious. Vi er på vej til lufthavnen nu, og klokken er sådan 8 cirka. Ja. Og ja, der er nogen, der har lavet døgn, og de er ved at dø. De er fucking trætte. Ja, så er der også lige meget frisk. Så, yay! Der er fuck, man. Der er brand. Nej, brand. What the hell? Vi er på KFC. Så Marie, smager det godt? Det smager faktisk virkelig godt. Nam. Og Amalie, hun har endelig fået mad. Ja, hun sover. Så lander vi sgu. Okay, hvad tror vi, det bliver smooth? Ja, jeg tror det bliver en blød landing. Okay. Jeg tror, det bliver en blød landing også. Det sætter jeg til på. Oj! Det blev det i hvert fald ikke. Vi er ude af flyet nu. Okay, så ja, vi lander, og nu står vi og venter på vores kufferter, og vi vil bare sige, vi ses. Hej. Bye. Tak fordi du vil være med.